16. Kys din kæreste på rejsen. Jamen, det er den 8. november, og vi er kommet hjem fra Jankeri for vores tur her, og det hold kæft, hvor er vi trætte, så der er ikke nogen, der gider at lave julekalender, men det gør vi alligevel. Så, men det har faktisk været en god dag i dag. Vi startede ud med at være på safari, og vi så den her gang, der så vi elefantlort. Så det var rigtig, rigtig fedt. Så godt nok ikke elefanten, men så elefantlorten. Og så vi krokodille, og vi så en waterbuck, og hvad hedder den sidste? Det kan jeg ikke huske, men en anden med sådan nogle horn. Så det var rigtig spændende. Og det var pisseflot. Og det var helt vildt koldt i morges, men det var rigtig, rigtig flot. Så var vi nede og varme os i kilden, og bade indtil kl. 12. Ud, og så har vi kørt hjem nu. Så troede vi skulle ind og have slimy bread, men Chris han overraskede os, så vi skulle på Mr. Biggs hedder det egentlig. Så det var bare rigtig fedt. Og det var sådan lidt nigeriansk McDonald's. Og ja, det var standard. Lidt lavere, synes jeg, end McDonald's. Men Søren kunne rigtig godt lide det. Jeg fik sådan nogle meatboller-agtige noget. Så en donut og en Five Alive. En flaske vand. Så jeg fik en god aften nu. Jeg føler mig lidt klar. Nej, det var en frokost, ja. Og, men ja, nu er vi kommet hjem. Der er ikke sket så meget. Der er ikke noget strøm, så jeg kan ikke lave noget. Og Maja har sådan set rimelig under ryggen på grund af, at vi sidder i den der bus. Sådan har med sig sin iPod. Lena, ja, hun har ikke flere penge. Og Katrine. Nu er der lidt galt med hende. Nå, så var hun bare dårlig hårdag. Og Pernille, hun kunne ikke finde Eunice. Alt det kunne hvorfor jeg ikke kunne finde på noget. Og jeg stod så på at leve den her. Og nu kan jeg ikke finde på noget sjovt at sige. Så det er det. Jeg er bare træt. Og Janni? Nå ja, Janni. Janni. Hun har kun én slidt pus tilbage. Ud af sine 10. Så det er ikke så godt. Så, men lidt så har vi det godt herinde i Gæge. Var det ikke det? Reklamer. Reklamer. Før i tiden fik jeg altid stjålet mine penge. Men nu er der heldigvis ikke nogen, der kan regne ud, hvor jeg har dem mere. Tak til Pengekat. Før var jeg træt af de mere på grund af sol i øjnene. Men så fandt jeg skyggen, og så fik jeg det meget bedre.